Det skrider fremad med bryggeri Braunstein nede på havnen. Nu er den tyske brygmester endelig ankommet. Der bliver arbejdet hårdt på havnen i Køge. Sidste gang vi besøgte bryghuset Braunstein, var den første container med bryggeriudstyr lige ankommet. Siden da er der sket meget. Vi har tømt snart 10 container, og vi er i gang med at montere en meget stor del af udstyret. Der er så noget af det, der stadigvæk er på vej fra Tyskland, hvor det er nede at blive renoveret. Og så er vi i gang med at lave rørføring i hele bryggeriet. Der er kommet meget nyt udstyr ind i hallerne. Men den vigtigste anskaffelse er ikke maskineri. Det er denne unge mand, Braunsteins nye brygmester. Det er Kevin, og Kevin er tysker. Han kommer fra Berlin. Og han er valgt blandt nogle stykker, vil jeg sige. Og han er meget bevidst af en ung brygger. Og det har vi gjort ud fra en betragtning af, at det øl, vi ønsker at brygge, det er tysk øl, men med et meget stort kig mod USA. Den nye brygger er kun 23 år. Trods sin unge alder har han erfaringer fra flere tyske mikrobryggerier. Og så er han lige kommet fra en læreplads ved et af Tysklands fineste bryggerier. Before I started in Köge, I worked in a big brewery in Berlin. It's called Berliner Schulthess Brewery. And there I get my education as a brewer and maltster. And now I am here. I øjeblikket går stabens arbejdstid mest med at samle maskiner og gøre rent. I næste uge kommer det vigtigste stykke udstyr, nemlig brygkernen. Og så skulle bryggeriet være klar til at producere øl. Der kommer til at være som udgangspunkt i hvert fald tre faste øltyper, som vil være en pilsner, som vi kender en pilsner, dog med sin lidt eller med sin egen smag, som vi ønsker. Og så vil der være det, vi kalder en amber lager, som er en også en tysk inspireret øl, som kommer eller stammer lidt fra en Märzen, som er en øl, man drikker meget af til blandt andet Oktoberfest i Sydtyskland. Og så vil der være en mørk øl. Brygmesteren holder selv mest af pilsnere. Hans yndlingsøl er berlineren. Han er imidlertid overbevist om, at pilsnere fra Køge bliver endnu bedre. Yes, I would try to work with better raw materials. And now we have here a known taste because of the water and something else. I think when we make here a pilsner, it will be taste better than ours. Det kribler i fingrene for at komme i gang. Men bryggeriet vil ikke sætte nogen dato på, hvornår øllet er klart. Kvalitet er nemlig vigtigere end tidsplaner. Vi ønsker ikke at sætte et mål om, at vi skal nå ud med en juleøl, for derved at gå på kompromis med nogle ting. Vi vil hellere lade tingene tage den tid, de tager, og blive færdige til det, hvad vil jeg sige, når vi synes, at vi er klar. Og især vores brygger synes, vi er klar. Man kan følge med i udviklingen på bryghuset på hjemmesiden braunstein.dk. Her i Køgemagasinet vil vi løbende følge udviklingen nede hos bryggeri Braunstein.